Hey guys, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag så sidder jeg her foran kameraet uden makeup, fordi at jeg skal simpelthen prøve at kreere et makeup look, der er inspireret af Euphoria. Jeg har lige set sæson 1, og nu er jeg i gang med sæson 2, og jeg synes bare, at deres makeup og sådan hele det der univers, det er så nice. Jeg har aldrig været sådan en, der gik med sådan noget farvet øjenskygge og alt muligt, men jeg synes bare sådan, at det ser sygt nice ud. Så her i torsdags, der var jeg i byen, og der prøvede jeg altså at lave noget Euphoria makeup, som jeg også postede på min Instagram. I var i hvert fald sindssygt mange, der skrev til mig og spurgte, om jeg ikke godt ville lave en video med, hvordan jeg lavede makeupen. Og jeg delte også på min story, at jeg var gået lidt amok inde i MAC, fordi jeg havde købt en masse af sådan nogle her Euphoria-inspirerede makeup tools. Og så var der mange, der spurgte, om jeg ikke ville lave en video med det. Så det tænker jeg bare, at jeg vil gøre. Det her, det bliver sådan en total sådan hyggelig, sidder her, lidt chit-chat, lægger noget makeup, prøver det her look af, snakker med jer. Og det savner jeg bare sindssygt meget. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der savner makeup-videoer på dansk YouTube, for jeg føler virkelig ikke, der er nogen danske YouTubere, der laver makeup videoer. Det var der i hvert fald virkelig meget engang. But not anymore, og jeg kan faktisk virkelig godt lide makeup. Jeg har sådan obsessions med makeup. Det sådan kommer lidt i perioder. Og lige nu, der har jeg en obsession med makeup, og det er helt klart det her Euphoria makeup. Men ja, det er lørdag, så hvis det larmer lidt udenfor, eller jeg kan høre nogen råbe og skrige eller noget, så er det derfor. Men jeg skal ikke i byen i dag. Jeg var i byen i torsdags. Det er sådan en ting, man gør her i København, fordi at klubberne har åbent, og det er sådan 18, altid 18 plus om torsdagen. Og jeg er 19, fylder faktisk 20 om en uge, præcis. Den 5. marts fylder jeg 20, og der kommer jeg også til at filme min fødselsdags weekend, fordi jeg fylder 20 en lørdag. Så det bliver mega nice, den video skal I glæde jer til. Den kommer så om en uge næste mandag. Jeg poster jo hver mandag. Men i hvert fald, jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med den her video og i gang med det her makeup look. Så lige nu, der har jeg faktisk taget den bluse på, som jeg havde på sidst jeg var i byen i torsdags. Det er den her sådan bluse fra Naked, og jeg synes i hvert fald, den er mega pæn. Jeg kiggede lidt i min tøjskab og tænkte sådan, hvad kan der være lidt Euphoria-agtigt. Og så synes jeg bare, at den her top, den var sådan lidt, ja. Jeg har også lige lavet mit hår som det, som jeg havde i torsdags. Der havde jeg faktisk en ekstra flætning her, så jeg havde to her og en her. Men jeg har bare wavet mit hår med sådan et bølgejern. Jeg har et fra Nectarine her, og så har jeg lavet sådan her to små flætninger foran sådan her. Det synes jeg bare gør noget lidt nice-agtigt. Som I kan se, så har jeg også vipper på, og den fik jeg lavet for sådan en uge siden-agtigt. Det er Volume Lashes i længden 12, tror jeg, vi var nede på. Og lige nu der får jeg dem lavet hos Lashes by Lopez på Frederiksberg, hvis der var nogen, der kunne være interesseret. Jeg rærer dem i hvert fald bare lige igennem. Men jeg tænker, at jeg zoomer lidt ind, og så tænker jeg egentlig bare, at vi begynder at lægge makeup. Så har jeg lige zoomet jer lidt ind, så I lige kan se lidt mere af, hvad der foregår. Det allerførste, jeg vil gøre, det er lige at lægge lidt læb på med. Og der har jeg den her Elizabeth Arden 8-hour cream. Ligner en læbestift. Ret sejt. Men det putter jeg bare et godt lag på, så de får en masse fugt, imens jeg lægger makeup. Jeg var også på ISO lige nu, så mine læber bliver ekstra tørre hele tiden. Den primer, jeg bruger, det er den her fra Fenty Beauty. Jeg tror, det er den, der hedder Pro Filter, tror jeg. Men det er i hvert fald bare Fenty Beauty's primer. Og jeg kan virkelig godt lide den her primer. Jeg putter den bare lige spots sådan her. Og det er sådan en her bluse med sådan nogle her ærmer, så jeg folder den lige op. Og så ser den egentlig bare ud i hele ansigtet. I går der skrubbede jeg også min hud, og det kan jeg bare mærke, at min hud den er sådan helt glat lige nu. Det er mega rart. Så føler jeg ellers bare, at min hud er klar til at få noget på sig. Som I kan se, har jeg sådan lidt akne, men jeg er jo i gang med at få det fjernet. Den foundation, jeg bruger, det er den her fra NARS. Det er deres Natural Radiant Longwear Foundation. Og jeg svarer, at den er sindssygt, sindssygt god. Altså, den har høj dækkeevne, men mine veninder Sarah og Aya, de er også bare sådan, de er så glade for, at jeg har introduceret den her foundation for dem. Og man behøver også slet ikke særlig meget. Altså, det er jo ikke sådan en særlig stor pump, det her, men det er bare som om, at den er virkelig, den er virkelig dækkende. Den her, den bruger jeg i hvert fald hver gang, jeg skal i byen, fordi den holder sygt godt, og den er sådan let på huden, men den dækker også bare alt og sådan, ja. Og den farve, jeg har en lidt mørk farve faktisk, og det er den farve, der hedder Valencia. Jeg har også en, der lidt lyser, som I kan se allerede nu. Very beautiful. Det er så sindssygt, hvordan den bare kan dække med 1 millisekund. Og hvad er klokken seriøst? Klokken den er 9:30. Det var altså bare lige nu, jeg havde tid til at filme den her video. Og så tænker jeg også, at det var lidt mere realistisk, sådan at jeg sad og filmede sådan noget her på den tid, jeg normalt ville sidde og gøre mig klar. Sådan, jeg ved ikke.
Nu har jeg simpelthen lagt foundation i mit ansigt, og det som jeg altid også lige gør, selvom at det er samme farve og det matcher, så putter jeg også altid lidt foundation hernede, fordi at din hud er bare ikke samme tekstur, når den ikke har foundation på. Det gør jeg altid også lige, bare for at man får sådan helt samme farve og texture og ja. Nu har jeg lagt min foundation, så nu skal jeg lægge lidt concealer, og der bruger jeg den her NARS Radiant Creamy Concealer. Seriøs god concealer, jeg bruger kun den her. Og jeg har den i farven Medium 2 Ginger. Min veninde Silla, hun kan godt lide, at sin concealer er sådan helt hvid. Og jeg kan godt lide, at den har sådan samme farve som resten af mit ansigt. Altså sådan, der er vi helt forskellige. Hvad kan I egentlig godt lide? Kan I godt lide, når jeres concealer er sådan der helt det der bright? Eller når den bare sådan matcher resten af jeres ansigt? Og for at få den ud, der bruger jeg den her fra Zoeva. Det er deres 110 Face Shape. Jeg bruger faktisk ikke en beauty blender, og den største grund til, at jeg ikke gør det, det er faktisk bare, fordi jeg er lidt doven, og jeg ikke lige orker sådan. Kender I den, der flyver sådan et fnug rundt, og man tænker, har du vinger eller hvad? Ja, jeg er jo lidt for doven til at gøre den våd, og jeg synes, den bliver sådan lidt ulækker faktisk. Så jeg bruger altid bare den her, fordi, kan I se, den, altså, den gør også sit job fuldstændig, som den skal. Og det er altid lidt svært med vipper. Og det putter jeg også bare oven på øjenlågene, sådan her. Og jeg bruger faktisk ikke concealer i mit sådan, ansigt, fordi altså det, den her foundation, den dækker vildt bare det hele. Så faktisk også min veninde Silla Aya, de introducerede mig til den her Fenty Beauty Pro Filter Banana 03. Og det er sådan en, I ved, baking powder. Jeg bruger den bare ikke til at bake, jeg bruger den faktisk bare som sådan puder. Og til det, der bruger jeg sådan en lidt kompakt børste. Det her, det er Zoevas 102 Silk Finish. Jeg kan lige se, der er lige det, som jeg skal bruge herinde i låget. Og så putter jeg den egentlig bare på. Og så tager jeg det sådan lidt der, hvor jeg ved, at jeg bliver skinnende, og det er sådan der under øjnene. Men også bare for sådan at sætte min makeup. Så selvom det er sådan en løs puder, så bruger jeg den bare på direkte. Den er seriøst så god, den her. Her bliver jeg altså rigtig skinnende. Så er den også lige i panden, og lige sådan hernede-agtig. Bare sådan, ja, lidt over det hele, hvad leger jeg. Okay, så nogle gange, når jeg er i humør til det, så bruger jeg den her fra MAC. Og det er deres Mineralize Skin Finish Natural puder i farven Give Me Sun. Det er sådan lidt en bronzer farve, men jeg kan rigtig godt lide at bruge den lidt i hele krydderen. Fordi den er sådan ikke helt en bronzer, fordi det er en puder, men ja. Så jeg lægger den egentlig bare sådan lidt. Først sådan starter jeg med sådan at tage det, altså det meste af den her ved kindbenet, men så kører jeg den ellers bare lige sådan lidt rundt i hele ansigtet. Jeg ved ikke, jeg kan bare godt lide at være brun, og sådan. Det synes jeg, den her, den er virkelig nem til bare sådan lige at gøre. Nogle gange så bruger jeg også bare foundation og den her, så bruger jeg ikke andet-agtigt. Det er i hvert fald mega nemt. Og så giver den også bare lige sådan en glow til dit ansigt, føler jeg. Og den tager selvfølgelig også noget af halsen, sådan, så det hele matcher hinanden. Så jeg går ind og bruger bronzer, og det er, hvor jeg bruger det sådan lidt mere præcist. Og der bruger jeg den her fra Kylie, og det er hendes Pressed Bronzing Powder, og den her, den er i farven 600 Almond. Jeg har brugt den her ret meget, jeg kan virkelig godt lide den. Anden eneste er sådan, jeg elsker Kylies makeup, men jeg synes, det er irriterende, at alle hendes ting er i pink. Jeg synes, det er sådan lidt mærkeligt, at en bronzer er i en pink indpakning. Jeg ved ikke, om det var mig. Jeg tror bare, det kunne være vildt flot, men kan I huske hendes gamle indpakning? Det synes jeg vildt. Vildt flot. Det der sådan lidt sorte og sådan noget. Men ja, der bruger jeg den her børste fra Sephora. Og det er deres Pro Angled Brush. Blush. Angled Blush. Okay, det er til blush, men jeg bruger den til bronzer. Fordi det kan I se nu. The shape. Og bronzer, det ligger jeg bare her ved kindbenet, for at man løfter det. Så bevæger jeg det op i min tænding. Sammen på den anden side her. Og husk at blende det godt. Jeg ser nogle gange nogen, der bare har sådan en her. Det er ikke så pænt. Se hvor meget det også allerede sådan indrammer mit ansigt og sådan giver mig den der glød op i tændingen. Så lægger jeg også bronzer her oppe i hårde kanten, linjen, panden-agtigt. Det er lidt irriterende, når man er blond. Det er lidt nemmere at gøre, når man har brunette det her, fordi man kan lidt nemmere se sådan. Ja, yeah. Så tager den også lige her for sådan at gøre min jawline eller sådan kæbelinje lidt mere markeret. Og så tager jeg den faktisk også bare lige ned af halsen, fordi jeg kan faktisk godt lide, at man har en brunere hals end ansigtet. Det synes jeg bare er vildt pænt. Jeg vil aldrig kunne have en videre hals end mit ansigt. Det ser for underligt ud. Det ser også lidt mere naturligt ud, når man har en brunere hals. Lidt et lifehack. Og det sidste, som jeg lige gør, det er sådan, at jeg tager lige lidt lille smule på, og så tager jeg lige sådan her ved siden af næsen. Og her under næsen, jeg ved ikke, det gør jeg bare altid. Det overskydende tager jeg lige hurtigt op på mit øjenlåg her, det ved jeg. Det gør jeg også bare altid. Kender ikke, at jeg har sådan lidt mærkelige ting. Hvad jeg altid gør. I kan ikke forklare mig for. Det føles bare rigtigt. Så skal jeg lægge blush. Og jeg plejer faktisk altid at bruge den blush fra Kylie. Den ser også sådan her ud. Det er en virkelig flot ferskenfarve. Den hedder Close to Perfect. Men fordi det er Euphoria og ikke så ferskenagtigt, så fandt jeg den her, der var lidt mere sådan pink. Og den er fra Tarte. Tarte. Ja, den er i hvert fald lidt mere pink. Og det var også den, jeg brugte der i torsdags. Og den er i farven Charmed. Så der tager jeg den her rigtig store en faktisk. Og den er deres
Zoeva 106 Powder. Rødsøg til powder og bronze blush. Men det ved jeg ikke, det kan jeg bare godt lide, så nu vil jeg lige prøve den her. Tip, når jeg skal lægge jeres blush. Jeg ved ikke, man har altid fået at vide, at man skal sådan lægge det her på æblekinderne. Men det skal man ikke. Man skal lægge det heroppe. Og nu skal I lige se hvorfor. I tænker sikkert, at du lægger der sgu da blush helt underligt sted. Men faktisk ikke. Man kan godt bevæge det ned mod æblekinden, men det er faktisk her, den skal ligge. Kan I se? Se hvor pænt det er. Fordi det her, det løfter dit ansigt. Det andet, det er sådan... Jeg lægger i hvert fald altid min blush her. Det er i hvert fald der, jeg synes, at det er allerpænest, at den ligger. Også fordi, så er man ikke sådan lyserød her. Ej, blush er virkelig undervurderet, føler jeg. Så pæn combination. Jeg kan det slet ikke. Så skal vi lægge noget highlighter, og jeg ville rigtig gerne lægge sådan en highlighter med lidt farve, sådan lidt pink highlighter, eller sådan med en farvet undertone af en eller anden farve. Men det har jeg desværre ikke, så nu bruger jeg bare min all-time favorite highlighter, som jeg altid bruger, og prøv at høre, se hvor ulækker den her indpakning, den er blevet efterhånden. Men man kan ikke rigtig gøre den pæn, jeg har prøvet, og sådan logoet også krasset af, men den er i hvert fald fra Tomborg, som jo er et rigtig godt dansk brand, der ikke er parabener og alt muligt. Så pænt. Det er Tomborgs Baked Minerals i farven, tror jeg, hashtag golden. Og der bruger jeg den her børste fra NYX Professional Makeup, og det er nummer 24. Jeg ved ikke, den synes jeg bare er god til at lægge sådan noget her. Den er ret sådan fluffy. Men den her farve, ikke, den er så pæn. Og fordi det er Euphoria, så ligger jeg sådan lige lidt ekstra, end hvad jeg sådan ville have gjort. Jeg lægger min highlighter her på sådan det øverste kindbenet, og så bevæger jeg det også lige op under øjet her, og det samme gør jeg herovre. Så lægger jeg den også her på næsen og næsetippen, det synes jeg bare er pænt. Lidt her over læben, og så en lille smule her på hagen. Så er vi nået til mine øjenbryn, og her der zoomer jeg lige lidt ekstra ind igen. Nå, man kan jo have en god og en dårlig øjenbrynsdag, og jeg håber, jeg får en god en i dag. Men det her, det er min øjenbryn, uden at jeg har noget i. Jeg har kun farvet dem, altså sådan permanent. Jeg starter egentlig bare med lige sådan at børste dem her opad, og det er bare den samme børste, jeg bruger til at børste mine vipper her. Pæne vipper. Mangler lidt flere herovre, jeg ved ikke hvorfor. Den her, den er sindssygt gammel. 2 år gammel, men der er stadig produkt i. Jeg har ønsket mig en ny til min fødselsdag, jeg håber, jeg får. Fordi den er også ved at være lidt tør. Jeg kender den nok alle sammen, måske. Anastasia's Dip Brow Pomade, og den er i farven Dark Brown. Because I like those dark eyebrows. Og til det, der bruger jeg den her børste. Og det er også fra Zoeva, og det er deres Brow Line børste. Så det første, jeg gør, det er, at jeg bare laver bundlinjen af mit øjenbryn. Like this. Og så bygger jeg egentlig bare sådan op, så jeg starter ned fra bundlinjen, jeg har lavet af, og så begynder jeg sådan at skubbe produktet ud i min brune hår. Og så gør jeg det ikke så voldsomt herinde, fordi jeg kan godt lide, når der er den der ombre-effekt. Jeg tager heller ikke min brunbørste her og gør det så sådan hårdt ind, eller laver de der meget sådan skarpe linjer, fordi med årene kan jeg meget bedre lide, at det ser lidt mere naturligt ud. En gang havde jeg de der meget sådan øjenbryn, men nu kan jeg bare godt lide, at de er lidt sådan bushy. Og det her, det gør jeg så også lige på mit andet øjenbryn herover. Så har jeg faktisk virkelig god øjenbrynsdag, så det er meget godt. Jeg børster dem lige hurtigt igennem en gang. Og så nogle gange, så bruger jeg så det her produkt fra NYX, og det er deres Brow Tint Pen. Det ligner en eyeliner, men det er sådan en, du kan sidde og lave sådan nogle hår med. Så det gør jeg nogle gange for lige sådan at få udfyldt min øjenbryn lidt mere. Det er ret smart. Det er lidt svært at gøre herinde, så jeg gør det egentlig mest yderst på mit øjenbryn. Det er bare for at få det til at ligne, at det er lidt fyldigere-agtigt. Fordi jeg kan virkelig godt lide fyldige bryn. Og så bruger jeg egentlig bare sådan en her Clear Brow Gel. Og den her, den ved jeg, er fra Anastasia. Og så børster jeg dem egentlig bare i den retning, jeg godt kunne tænke på dem. Og det er bare sådan lidt opad, lidt ned hernede. Like this. Og det er faktisk sådan, at jeg laver mine øjenbryn. Jeg tror faktisk bare, at jeg beholder jer herinde i den her længde. Eller sådan zoomer jer så langt ind her. Fordi jeg nu skal jeg begynde at lave det der med mine øjne. Og det er jo lidt det, som den her video, den sådan der handler om. Det første, jeg lige vil gøre, det er, at jeg vil putte sådan en her eyeshadow base på, som er sådan en her øjenskygge primer. Og det er egentlig bare for at holde på hele skidtet. Hele fulde låret. Hvad fanden må jeg sige? Og jeg har testet den her. Det er en lille tester, jeg engang har fået med, og jeg har faktisk ikke nogen eyeshadow base. Så det var godt, jeg havde den her. Og den begynder jeg at bruge igen, fordi den holdt seriøst på min øjenskygge hele aftenen, hele natten. Og jeg har faktisk lagt mærke til, når jeg kommer hjem fra byen nogle gange, så er min øjenskygge det der, hvor de har lagt sig i de der olierede lag, når man har blinket med øjet. Og det er jo ikke så godt. Nu vil jeg faktisk bare begynde at bruge den her fremover. Den er i hvert fald bare for niks. Jeg tror lige, at jeg tager lidt af det her puder.
Bare lige lidt af det, der er her i låget. Det tager lige med sådan en her børste fra Real Techniques. Bare lige for at sætte det der øjenskyggebase. Just like this. Nu skal vi se, om jeg kan huske, hvad jeg gjorde. I hvert fald, jeg brugte den her øjenskyggepalette, og det er en, som jeg selv har lavet inde hos MAC. Jeg udvalgte bare lige nogle farver, som jeg tænkte kunne være ret genialt til at lave sådan den her Euphoria-inspirerede makeup look. Jeg kan lige åbne paletten her, og så har jeg lige skrevet navnet ned her på min telefon. Hvis nu I også var interesseret i at købe de samme farver. I hvert fald, den lille heroppe, den hedder Dark Room. Den blå her, den hedder Tilt. Den her bronze kobberfarve hedder Covering. Og den pink-ish lilla hedder Lens Blur. Så har vi i hvert fald det på plads. Og alle de her øjenskygge, de har virkelig sådan et flot finish. Det her, det er den eneste, der sådan er matte, men ellers de andre, de er sådan lidt shimmery. Nu må vi se, hvordan det her går. I hvert fald, jeg starter med den blå farve. Og der bruger jeg bare sådan en her børste fra Real Techniques. Den blå farve. Og den skal i inner corner og lidt op. Jeg tror faktisk vitterligt aldrig nogensinde inden der i torsdags, at jeg har lavet altså et øjenskygge look, hvor jeg har brugt farver. Men det her makeup look, det skal bare... Man skal virkelig bare sådan gå lidt amok. Og i starten så tænker man, at jeg ligner en klovn. Det tænkte jeg også, da jeg sad og lavede det. Kommer jeg sikkert også til at tænke nu. Men det hele handler om, at man bare skal tro på det, blive ved med at gøre det, og så at farven ligesom skal blive pigmenteret nok. Altså den her blå farve, den siger faktisk bare to. Den er virkelig pæn. Nå. Nu har jeg lagt den her blå farve ind af corner og sådan lidt op af øjenlåget, som I kan se her. Så det vil jeg også bare gøre på det andet. Og Max øjenskygger her, jeg synes faktisk, de er virkelig gode. De er virkelig sådan pigmenteret. Det der er med Euphoria, det er jo også sådan, det er jo sådan lidt smudgy, fordi det er lidt det der drug world. Altså sådan, der er nogle stoffer, og det hele er sådan lidt, ja. Så sådan, det gør jo heller ikke noget, at det er lidt over det hele-agtigt. Men i hvert fald, nu har vi påført den blå. Gud, jeg mangler sgu da noget. Oh my god. Okay, jeg mangler lige at lægge noget, men jeg kan godt stadigvæk nå det. Det er den her, jeg kan få mat. Den er så pæn, seriøst. Det er den flotteste farve. De har også den samme farve i pigment. Altså i sådan noget her. Det her, det er pigment. Men det er deres eyeshadow base. Nej, hvad hedder det? Paint pot. Det er deres paint pot. Og kan jeg huske engang, alle havde den der paint pot, de brugte som tiderne. Og den er i farven Bougie. Og det farven er, det er, kan I se, den er sådan brun, men i lyset er den blå. Så nice. Jeg tager faktisk bare min finger her og smører det på. Og så ligger jeg det bare sådan på øjenlåget her, for lidt at give en base, men også bare fordi, at den er mega pæn. Ej, så pæn farve. Og jeg tror, det der pigment, der er i samme farve, det hedder Blue Brown. Fordi den er blåbrun. Nice. Ej, der er børne-MGP i dag, og jeg fik ikke set det. Det er også meningen, at jeg skulle løbetræne inden det her i fitness. Så cykler jeg op, så jeg tænker, åh, luksus, der er ikke nogen mennesker. Så tænker jeg, gud, nå, det er fordi, der er lukket. Om lørdagen lukker de vildt tidligt kl. 18 eller sådan noget. Så ja. Så nu har jeg lagt den her. Jeg tager altså lige den blå farve her, lige sådan og blender ind i igen. Så skal vi se i gang med den lyserøde her, og det bliver vores corner. Det bliver den, vi lægger i globelinjen. Så jeg tager lige den her børste, jeg altid bruger i globelinjen. Det er Max 224. Den er virkelig sådan fluffy, og sådan, den er bare virkelig god til at ligge i globelinjen. Jeg sad og snakkede med Katrine, og så siger hun globelinjen. Globelinjen er den her linje. Den der er her, når du sådan lukker øjet. Så der tager vi den her pink lavendel lyserøde. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Og så placerer jeg den bare i globelinjen. Og her handler det om at blende. Og det andet øje. Og nu skal vi have gang i den lilla farve. Og den er seriøst virkelig, virkelig pæn. Den har samme finish som den blå farve. Og det der er ved den her, det er, at jeg kommer faktisk til at tage det vildt højt op, den her sky og en skygge. Men den her lilla, den putter jeg sådan, ja, hvad var det egentlig, jeg gjorde? Jeg tog den helt herop og over øjenbrynet. Det er jo Euphoria, så det må godt gakke lidt ud. Nå ja, og til det, der bruger jeg den her Zoeva, og det er deres 228 Lux Crease. Det er ret svedigt, det her. Ej, jeg ser det faktisk allerede ret sejt ud. Så tager vi så den bronzering her. Den er faktisk også virkelig pæn. Og der tager jeg den her Zoeva, og det er deres Lux Petit Crease 231. Den putter jeg sådan lidt neden under øjet, og sådan får den lidt op i en wing. Det var i hvert fald det, jeg gjorde der i torsdags. Det er sådan, hvis der er nogle af jer, der sidder derude, der ikke kan få jeres øjenskygge til at hænge sammen, så det er højst sandsynligt, fordi I mangler at putte øjenskygge under øjet. Det gør virkelig noget. Pænt dog. Altså, jeg har aldrig lavet sådan noget her før. Jeg er faktisk lidt imponeret over mig selv. Så er der måske nogen derude, der tænker, hvad fanden er det, du ligner? Jeg synes virkelig, det er pænt, det her. Jeg tager også lige den der store crease børste, som jeg brugte til den lille farve, og så sådan får jeg lige blendet den her covering lidt mere ind. Pænt.
Jeg plejer også at tage den her børste, og jeg ved ikke engang, den er fra Nilens Jord. Sindssygt god, sådan meget tynd. Og så lægger jeg sådan en liner, men det gør jeg ikke lige i dag. Jeg plejer at lægge den langs med mine øjenvipper her, og så sådan en lille smule op her for at give den en lille wink. Og der bruger jeg sådan en mørkebrun farve. Nu skal vi til det lidt sjove, fordi nu skal vi bruge den her pigment, som jeg har fra MAC. Og den er i farven Abo Purple Hologram. Sygt nice, og det er sådan noget, man virkelig skal passe på. I kan se det her. Så åbner man, og så er der rent glitter dernede i. Man skal i hvert fald bruge sådan en her. Den her, den er ikke så flad. Jeg vil bruge en lidt fladere en, men det er lige den, jeg lige kan finde. Hvor fanden er den, jeg plejer at bruge? Så det, som jeg lige gør, det er, at jeg lige sprayer noget setting spray på den, så den lige kan få ordentligt fat i det der glitter. Og så dypper jeg den ellers bare, og så får den sygt meget til det der på sig. Og så prøver jeg egentlig bare at placere det. Og det gør ikke noget, at det falder lidt ned. Det havde jeg også. Det havde jeg også, da jeg var i byen, så var det også nedenunder mit øje. Men det har de også i Euphoria. Der er de faktisk virkelig meget øjenskygge nedenunder øjet. Nogle gange kun nedenunder øjet. Ja, men det her, det placerer jeg egentlig bare sådan her, hvor jeg også har lagt mit øjenskygge, og sådan hen over øjenbrynet. Fordi det det, der giver sådan den der effekt, at det sådan, ja, også over. Det var nice, det ser ud. Og I skal også bare lige vide, at det kommer over det hele, når I laver det her. Anden side her. Det her, det er virkelig det, der giver det effekt. Nej, jeg tabte den. Ej, fuck. Fuck. Nej, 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 der ligger seriøst en pøl på gulvet. Eller der står meget i, men shit. Det ordner jeg lige bagefter. Det er lidt svært at arbejde med sådan noget her pigment, og jeg kunne sikkert forestille mig, hvordan det ville være at arbejde med, hvis det ikke måtte sådan falde lidt over det hele, fordi det gør det her, det er godt nok. Men det er perfekt til det her look, så. Nå, jeg har lige zoomet jer lidt ud, men jeg mangler faktisk lige min eyeliner. Engang brugte jeg det aldrig, men Sille, hun lærte mig ligesom, hvor nice det faktisk er. Det gør bare et eller andet for dit look, og det var faktisk efter, at jeg var en pirat til Halloween, at jeg var sådan der, fuck, det er egentlig pænt. Så jeg bruger den her Too Faced Killer Liner, og den er i farven Killer Black, og den putter egentlig bare i vodka. Jeg bruger faktisk altid den her eyeliner, når jeg skal i byen. Så. Og et godt tip til jer, der ikke vil bruge mascara på jeres undervipper, men alligevel godt vil have dem lidt sorte, så skal I bare bruge en winged eyeliner, og så kan I sådan påføre det med jeres winged eyeliner. Det er mega nice. Jeg har ikke en winged eyeliner med mig, så jeg prøver lige at gøre det med min den her, jeg bruger til øjenbrynene. I kan nok ikke se det på kameraet, men jeg kan godt se det her i virkeligheden. Det markerer bare lige, fordi mine undervipper er virkelig blonde, så det giver bare lige lidt farve til dem, men ikke for meget, som en mascara vil gøre. Nu skal jeg lave mine læber, og jeg putter lige lidt mere af den her læbepomade på. Og den lipliner, jeg altid bruger, jeg har fundet min yndlingslipliner i min yndlingsfarve. Den er fra Huda Beauty, man kan få den i Sephora. Og den er i farven 2.0 Sandy Beige. Den er virkelig perfekt, den her. Jeg bruger den altid. Jeg har også købt en ny, fordi jeg brugte den anden op, så ved man bare, det er et godt produkt. Fordi det er Euphoria, så fandt jeg den her lip, hvad er det? Den her lipgloss, og den er fra NYX. Og så er den sådan lidt holographic, jeg ved ikke, om I kan sådan fornemme. Men det er i hvert fald sådan en glitter lipgloss i farven That's Fire. Og det tænker jeg bare er genialt, jeg havde brugt den også der i byen. Der er i hvert fald lidt den der holographic effekt på den. Så det sidste, vi mangler for at gennemføre det her Euphoria makeup, det er de her. Og det er sådan nogle her, hvad hedder de? Sten? Bling bling sten. Og nu tænker jeg sikkert, hvor har du købt dem? Jeg fik i hvert fald sygt mange spørgsmål på, hvor jeg havde købt dem, da jeg postede det på story. Men det er en lille bæk, som mine to veninder, Katrine og Katrine, de kendte til. Og jeg tror, det er den, der hedder, jeg tror, den hedder Wonder Woman. Den ligger på Købmagergade, i starten af Købmagergade-ish, men forbi Kultorvet. Og så er det sådan nede i en kælder. Altså, det er en kælderbutik. Og de sælger sådan alt muligt mærkeligt. Sådan, de sælger kufferter og sådan tasker. Men så sælger de også sådan noget her. Og fake Kylie Jenner lip kits. Altså sådan lidt underligt. Men i hvert fald, det var det, jeg fik fat på den her. Det er sådan nogle, man rigtig sætter på bilen. Men ja, det der er ved dem, det er, når man tager de her af den her plastik, så skal man huske at få limen med indenunder, for ellers så sidder de ikke særlig godt fast på hunden, så sidder de faktisk ikke fast. Jeg putter i hvert fald en ind her i inderkorn, og i den anden, sådan her. Og så putter jeg, jeg kan faktisk ikke engang huske helt, hvor jeg puttede bare sådan lidt forskelligt her, og så mixede jeg lidt imellem de hvide her og de blå, fordi ja, det synes jeg bare var ret pænt. Der er nogen, der laver det her makeup look, så seriøst send et billede til mig på Insta. Altså, jeg ved faktisk ikke, hvor jeg puttede dem hen sidst. Jeg ved, hvor jeg puttede dem sådan lidt opad her. Farvet øjenskygge er faktisk lidt undervurderet. Der er ikke nogen, der går med farvet øjenskygge længere. Føler jeg. Måske nogen. Men ikke så mange i hvert fald. Det er meget bedre bare sådan det der the bronzy look. Nu har jeg i hvert fald puttet sten sådan lidt forskellige steder. Og jeg synes virkelig, at det her makeup look, det er turned out good. Man kan også faktisk også putte sten ned sådan her. Jeg har også nogle lidt større sten. Ej, det gad jeg faktisk godt lige prøve. To sekunder.
Nu må vi lige se, om det her bare bliver helt vildt mærkeligt, men nu prøver vi lige. Jeg tager faktisk lige lidt mere af den her. Og så tager jeg det lige lidt ned her, fordi at det er også ret euphoria-agtigt. Ligner det lidt, man har grædt. Nu prøver vi sgu. Det her gjorde jeg ikke sidst, men altså, jeg ved ikke, om det her kommer til at ligne lidt mere sådan noget Halloween end euphoria. Jeg har nemlig også nogle af de store her, så jeg tager lige en stor sølv. Fuck mand, jeg ved ikke, om det her er pænt. Måske lidt for meget. Ej, det jeg ved ikke. Jeg føler, det bliver for meget. Fuck det. Så det var egentlig det make-up look. Jeg håber, måske I fik et inspiration. Det kan jo være, at I godt kunne lige kunne tænke jer at gå lidt all in en dag og lave sådan et her make-up look til en eller anden anledning. Jeg synes i hvert fald, det var mega fedt at lave. Måske fik jeg også bare nogle lidt tips til make-up. Jeg savner make-up videoer. Like den her video, hvis også du lidt savner make-up videoer. Jeg synes i hvert fald, det er ret hyggeligt. Også fordi jeg lidt har min obsession med make-up periode lige nu. Den her lip combo er faktisk virkelig, virkelig pæn. Altså seriøst, også den her lip liner, det var den bedste lip liner. Seriøst, køb den, hvis I ikke har den, den er så god. Men i hvert fald, jeg håber, I kunne lide nogle af mine beauty secrets. Og er I nød den her video, gå endelig ned i kommentaren og skriv en kommentar. Like den her video, og så vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi at jeg har rundet de 100.000 abonnenter. Længe ventet. Og jeg vil bare sige, at jeg er super taknemmelig for hver og en af jer. Det betyder så meget for mig inderst inde. 100.000, det er også bare mange mennesker. Så jeg er sindssygt glad for, at jeg har ramt de 100.000 mennesker. Altså, 100.000 tak for det. Det synes jeg bare er sindssygt vildt. Altså, det er en milepæl. Så ja, gå ned og skriv en kommentar. Gå ned og spread some love. Skriv, om du har set Euphoria, om du kan lide serien. Man kan by the way se den på HBO. Så jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi du så med i den her video. Og så ses vi selvfølgelig i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej!